så er der bare fisse, mand. I er stærk, du er stærk. Jeg kan se på, at du er sindssyg i hovedet. Jeg er så fucking syg, alle tre. Jeg er så fucking syg, så fucking stærk. Jeg kan bare se på dit blik. Du er ædre mennesker, hvis det er. Der skal jeg ikke pøle med, det ved jeg. Sut min pik. Jeg synes, jeg er så fucking cool. Jeg er så fucking sej, mand. Jeg elsker at drikke mig fuld. Jeg synes, det er pisse skægt, og så får man bare ekstra mere gas, når man er fuld og sådan nogle ting. Så jeg skal bare være fuld døgn over hund. Der står en havetraktor ude i haven. Hvor fanden, jeg skal have en tur på den. Knaldball, han er så stiv jo. Han er så stiv. Han kører bare rundt og slår græs klokken lort om natten og kører ind i vores lamper på græsset og sådan noget. Ej, man er så stiv. Hallo, skal jeg et lift? Nej. Ja? Skal jeg et lift, eller hvad? Jeg synes, den går for rygende. Jeg er pisse stiv. Jeg er liderlig nu. Og jeg skal nu fisse, og det skal være nu. Er I klar til at få nogle tæsk ned i byen, alle sammen?